video i processing. I den her video her, hvor jeg arbejder videre med Snake, der skal vi nu have tilføjet mad. Og så skal det være sådan, at når slangen spiser, så skal slangen også blive længere. Og der er en masse forskellige ting, vi skal have med. Vi kan starte med at sige, at vi skal have en variabel heroppe, som indeholder den her mad. Og den kan jeg kalde food. Og den her, det skal være en p-vektor, fordi så er det nemmere at tjekke, om de er ens og sådan noget. Så jeg skal have en p-vektor, som er food. Og den her, den skal starte med at lave noget new food. Det vil sige, at jeg skal have en funktion, som starter med at sætte det her, som sætter det her mad ind. Og den her mad, der sættes ind, den skal jeg så lige lave en funktion for hernede. Og jeg må lige se, den skal ikke være inde i draw. Den skal være for sig selv, og den skal hedde void new food. Den skal tage ikke nogen variable. Godt. Så den her new food, det den skal gøre, det er, at den simpelthen bare skal sætte noget mad ind, og det skal den gøre, og det skal være en p-vektor. Og det her mad skulle bare gerne kommes ind på nogle tilfældige steder. Så det er jo random. Og der er 30 felter på hver led, så det tager et tal mellem 1 og 30. Og det tal, det er jo så ikke et heltal, så derfor så laver jeg lige... Nu er den afrundet til det nærmeste, det nederste af heltal. Jeg kunne også have brugt zero. Det ganger jeg så med 12, fordi bredden på de her, det er 12. Jeg kunne selvfølgelig også have taget et tilfældigt heltal mellem 1 og 12, og så ganger det med 30. Men det er lige meget. Og så skal jeg have min y-værdi herovre. Sådan. Så nu har jeg noget food, og den kommer ned her. De andre er også sekvens. Så nu har jeg noget mad. Jeg har en vektor, der hedder food, og hernede der har jeg så den her her. Og hvad skal der så ske? Jamen, den skal tegne det her food, og det skal være et rektangel, og det her rektangel, det skal være, jeg skal lige have en farve på det, og jeg vælger bare lige, at det skal være hvidt, så kan vi lave en fed farve senere. Rektanglen, der skal vi have fire kommandoer, og der har vi food x-koordinaten og food y-koordinaten, og så skal den have samme størrelse som gridet. Man kunne selvfølgelig godt lave det lidt mindre, men nu vil jeg bare det bare lige samme størrelse. Og så kommer det der mad ind, og så kommer der new food og food. Lad os lige prøve at se, om det virker. Det gør det ikke. Void new food. Hvorfor i alverden? Det er fordi den er inde i den der draw. Lad os lige prøve at se. Vi tager den her ned. P-vektor findes ikke. Hvorfor findes den her ikke? The function p-vektor int, int findes ikke. Det var da mærkeligt. Det gør den da. Nå. Det er jo fuldstændig den samme, som jeg har brugt her. Så måske skal jeg sige new. Det hjælp. Så har vi altså maden, og det er så den, som slangen skal op og spise. Lige nu sker der selvfølgelig ikke noget, hvis slangen rent faktisk kommer op og spiser den, fordi vi har ikke sagt, vi har ikke defineret, hvad eat skal gøre endnu. Og så lad os bare stoppe det igen. Sådan.
Godt. Så det var new food, så skal vi ned til over på vores snake, og så skal vi lave og sige, hvad skal du gøre, hvis du skal spise? Eat. Og hvad betyder eat? Hold da, sådan, det var svært. Jamen, den skal eat, og det den skal gøre, det er, at den skal sige if positionen, x-positionen er lige med foods x-position. Vi skal selvfølgelig også have y med, men bare for at være sikker på, at vi kan, kan se, om det rigtige sker, så fastholder jeg lige, at det kun er x-koordinaten, der skal være ens. Og når den gør det, så skal den så sige new food. Og det vil sige, så skal den... Og det er en funktion. Det vil sige, at den tilføjer en til længden, og så skal den også sige new food. Og den her funktion eat, det skal den hele tiden tjekke herover, hvor den også tjekkede update. Så skal den også sige snake eat. Så nu skulle den gerne spise denne her, hver gang den kommer hen til det sted, hvor den er. Lad os prøve at se, om der sker noget i den retning. Og læg mærke til, at jeg har jo kun bedt den om at tjekke x-koordinaten, så se, der spiste den. Og det var ikke til at se, om der lige var en eller to. Lad os lige prøve at se, hvad der sker, når den kommer ind og spiser den næste. Ja, den er måske allerede mæt, siden den ikke rigtig gider at gå ind og spise den. Men nu har vi i hvert fald fået tilføjet det her med, at den spiser. Det så bare ud, som om den lige spiste to et øjeblik, for den er jo blevet tre længere. Men lad os lige se, om den kommer hen i nærheden af den her. Vi kan jo se, at der stadigvæk er nogle udfordringer med, at den jo går ind i sig selv, selvom den kun er tre lang, hvilket jo er imponerende nok i sig selv. Men vi har i hvert fald set, at den har spist, og jeg tror bare, vi stopper bare her. Så det, vi har set nu, det er, at den spiser nu, og vi har tilføjet det her new food. Så hver gang, at den rammer food, så flytter den sig så hen, og så tegner den igen. Så den bliver ved med at være det samme sted, indtil at den her new food-funktion bliver kaldt. Og den bliver så kaldt hver gang, at den her snake, den siger eat, så går den så hen og spiser den her, og så tilføjer den så til længden, som udgangspunkt er 0. Men det er jo det, jeg ville vise jer i den her video. I næste video, der skal vi se på lidt på, hvordan kan vi arbejde på, at slangen ikke styrer ind i sig selv. Og det vil vi så se på i den video. Tak fordi I lyttede med, og vi ses igen i den næste video.